Yes. vi hørte lige, hvad damen sagde. Det her, det er Let's Play af SWAT 4. Og det her, det er Pizza the Hut. Jeg kalder ham bare Pizza, og det er ham, jeg kommer til at løbe rundt sammen med. De to der, det er Unannounced og Infested. De kommer til at rende rundt sammen. Og så kommer der 2 forskellige Let's Plays ind på vores channel på YouTube. Som hedder Let's Play This Shit. For det er det, vi vil gøre nu. Yes. Op til Wonder, du døren? Jeg er op til Wonder. Jo. Hvis jeg kunne få lov til det. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg gider ikke komme op den der. Der. Hvad knap er det overhovedet? Jeg føler mig virkelig god til det her. Jeg tror det er en civil, men jeg er ikke sikker. Okay, jeg stiller mig klar til. Ikke 7. Okay, hvad er det, man råber? Yes. Okay, jeg stiller mig klar til at skyde. Okay, jeg ved ikke, hvor jeg er. Hvordan er det, man råber? Det er det ikke? Jeg skyder bare. Hvordan råber man? Der er sindssygt delay på dig. Altså, vi er inde. Men vi er alt for meget delay på. Hvad laver du? Jeg ved det ikke. Jeg rammer simpelthen de paperballs, fordi jeg lægger så meget. Hvis du skyder ind på væggen, ikke også med paperballs, så gå hen til det, så får du også i hovedet. Vi skal også huske at give dem alle sammen handcuff på ting. Noget. Ja, okay, jeg kan videre. Og seriøst, husk at report alt, for det er så irriterende, når man har glemt noget. Hvad laver I her? Hvad laver I i vores afdeling? Gå væk! Seriøst, lige. Nej, hallo! Fantastisk, det er vi er sindssygt dårlige, mand. Jeg tænker, det er toilet. Jamen, kom nu, Stefan. Jeg aner ikke, hvad der sker. Jeg aner ikke, hvad der sker. Åh, kom, den er også, Stefan. Hvordan skal jeg vide det? Jeg kan komme ind ad døren. Han vil have sin advokat. Jeg går ind ad den dør 5 gange nu. Okay. Husk, du kan også råbe af folk ved at trykke F. Den er låst. Jeg springer døren op, okay? Ja. Spring der. Er du klar? Spring. Der er en trappe op. Han dør. Er de døde? Ja, vi kan godt høre ham. Hvad skal vi gøre? Nej. Det er bare lige for sjovt, vi prøver det her. Men ja. Jeg kunne godt finde videre. Hvad mangler vi? Please sig ikke, vi mangler noget. Nej. Secure the McTen eller hvad? Nej, jeg har taget den. Hvem har glemt at report? Nej. Det er vi alle sammen. Ej, hvor er vi dårlige. Jeg ved ikke, hvad der sker. Ej, seriøst. Hvad er det? Åh, hvor er det bare ikke i orden. Hvad stod der? Se, hvad det var! Stinger lige ud. Okay. Jeg tror ikke, at... Kommer du over og tager mig, Stefan? Stefan, kom og tage mig. Okay, jeg ved ikke, hvordan... Er den låst, eller hvad? Jeg smadrer den bare op i dig, mand. Er han også død? Hvad sker der her? Hvordan døde du, Mikkel? Og jeg tror, det er nok for den her gang.